Jeg forventer ikke noget af dig. Jeg forventer ikke noget af dig. Skilsmissen kom hurtigere end forventet. Skilsmissen kom hurtigere end forventet. Han forsømte sit blik efter skilsmissen. Han forsømte sit blik efter skilsmissen. Brandforholdsregler blev forsømt. Brandforholdsregler blev forsømt. Læger er juridisk forpligtede til at tage visse forholdsregler. Læger er juridisk forpligtede til at tage visse forholdsregler. Du har juridisk ret til en fuld tilbagebetaling. Du har juridisk ret til en fuld tilbagebetaling. De kræver tilbagebetaling af utilfredsstillende varer. De kræver tilbagebetaling af utilfredsstillende varer. Butikker er ofte tilbageholdende med at tage utilfredsstillende varer tilbage. Butikker er ofte tilbageholdende med at tage utilfredsstillende varer tilbage. Han var meget tilbageholdende med at overgive sit gamle legetøj. Han var meget tilbageholdende med at overgive sit gamle legetøj. Jeg ville hellere dø end overgive mig. Jeg ville hellere dø end overgive mig.